Janni, lad være med at drille, ikke? Janni, hent bolden så. Ronny, hent bolden. Ronny, hent bolden. Ronny, rejs dig op. Godt, så godt. Fandme hyggeligt, du. Janni, gå ned efter bolden. Nu kommer der en lærten, ja. Skynd dig efter den, Ronny. Får I gå hen og tage den? Ellers så er der kun nattøj på. Gå ned og tage den, Ronny. Så er det danke, Ronny. Sin